Velkommen til Smatzone Olga part 2. Hvis dem, der har set mine videoer, så kan de nok huske, at jeg har lavet en anden video med et lille klip. Men nu vil jeg prøve at se, om vi kan se længere. Okay. Smatzone Olga part 2. Smatzone Olga. I dag skal familien ud på teltur. Så er vi her kraftdamerøvhuller. Så unger, nu skal jeg fandme ikke få for høje forventninger. Det her telt, det er sgu dårligere end min mave, når jeg har fået chili con carne. Hvad fanden er det for noget ravls? Altså slap dog af, dit utålmodige røvsvin. Vi skal sgu da lige samle det. Så frøken Fedtbjerg, kan du lige putte teltet ud stængerne? Ses alle dine umulige møgkælling, så blev det lidt bedre, hva'? Hvad fanden? Ja, du skal jo nok banke de her æg og din fede fløbolle. Ja, så slap dog af din margarinebolle. Jeg plejer sgu da aldrig at gøre sådan noget hippie-pis her. Det er sgu da stadig pissehammerende grimt. Ved du hvad, nu skal du bare holde din kæft, din smatso, ellers så panerer jeg dig kraftdame. Altså for en gang skylder smatsoen sgu da ret. Dig og dine 700 kilo kan sgu da ikke engang selv være derinde. Du skal kraftdame ikke snakke din fløgerand. Nå, nok om det. Lad os gå og finde noget brænde til et bål. Så skal vi bare få det grimme bål tændt. Nu skal I bare se, hvordan en rigtig vildmand gør det. 2000 years later. Ja, det tog kraft, for det vendte mig også sin tid. Nu kan vi endelig varme den tomatsup fra Moe. Hold da op, det ligner sgu da flaskes tønski på en prik. Det lugter sgu også lidt sådan, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvor fanden var det, der sagde sådan? Ja, det var jo nok en ule af din fatsvage hemorrhage. Ja, det var kraftpattevandet med ikke en mule. Hvad fanden var det? Altså, far, har du et rumvæsen, eller hvad fanden sker der? Nej, det er sgu da, fordi jeg er pissehammerende sulten. Jeg har ikke spist i 12 minutter. Jamen, så går du i gang med at æde dit felas. Føj for helvede, hvordan fanden kan jeg stadig lugte, at du fik fransk hotdog fra 2 uger siden? Ja, det er sgu da stadig, fordi du ikke har købt mig en ny tandbørste, din fede røvhulsbetændelse. Nå, nok om det. Nu er det vist også tid til, at vi skal sove. Nå, fuck det. Jeg sover sgu bare udenfor. Smatzone Olga. Jeg er så kommet ud herfra. Nu skal jeg sgu se bagdysten. Hvad fanden er der overhovedet for noget lort, du siger? Ja, er du blind eller hvad? Skulle da i gang med et træningsprogram, din fede fløkar? Altså, hvorfor overhovedet gå i gang, når du ved, det aldrig vil virke? Ja, det kan jeg da godt ved, men du skal måske også til at tage dig lidt. Du ligner efterhånden en, der skal have syvlinger. Hvad fanden snakker du om? Er sgu da i topform? I går der gik jeg sgu da op ad trapperne. Hvad fanden snakker du om? Du kan sgu da ikke engang bøje dig ned uden at knække din rygsøjle. Nu skal jeg sgu bevise det, din rømkugle. Au for helvede! Frøken Fedtbjerg, hent lige noget Voltaren-creme. Du skal simpelthen til at komme i bag og forme din facesæk flø. Ja, det må sgu blive i morgen. Ej, det bliver fandme ikke først i morgen. Som du kan se, er du allerede ved at presse huset sammen, du din fede fedtsæk. Du kan få en cheat day om fredagen, hvor du godt må få fransk hotdog. Okay, fint så. Så start lige med at lave nogle armbøjninger. Det kommer du kraftedeme til at fortryde. Du er jo en klam fedtsæk, så du starter sgu med 100. Er du skudt i hovedet i din spasserpæk? Det bliver fandme aldrig til noget, det. Hold da din kæft, du vejer dig selv en halv blåval. Nu ikke så meget sniksnak, og så bare kom i gang din fede røvspræk. Hvor lang tid tror jeg, der går, før hans hjerte holder op med at slå? Han er sikkert allerede død. Jeg kan sgu ikke høre ham. Armbøjninger og min bare røv. Ved I hvad, jeg kan sgu slikke mit røv. For hvad fanden laver du, din dogne køde? Jamen, jeg har jo sagt dig bagdysten, og jeg vil sgu hellere gå glip af din fødsel, end jeg vil gå glip af det. Ved du hvad, nu er du selv uden om det. Nu rører du sgu ud på en cykeltur. Så kan du sgu bare sætte det op, uden den presser sammen, tak. Ja, jeg kan sgu ikke love noget. For satan, jeg skulle da glemt at lave Olgas bremser. Nej, for helvede! Smatzone Olga. Skynd jer nu for helvede, I møgsvin. McDonald's lukker om et kvarter. Sig mig en gang fra, at din stomipose sprunget ud over bilen. Kom så, unger, afsted. Hvad fanden er der lige sket for vores bil? Jeg gjorde den sgu da rent i forgårs. Hvordan fanden kan du allerede skidt over det hele? Så slap dog af med en flæskes røvhul, der skulle da være beskidten det. Du kan sgu da bare lade være med at servere din mors klamme millionbøf, som alligevel smager marineret hemorrhide. Hvordan fanden i helvede har du kunne skide igennem sædet? Jamen det kan du sgu da takke din mors klamme millionbøf for. Og hvorfor fanden har du knavlen næsten nullet blandt selvslik? Det var sgu da midt din klamme mostebolle. Vi kører kraftpattevandet ikke nogen steder hen, før den bil den er lige så ren og glat som min mormors. Hvordan fanden kan en røve
85 dage være glat. Ja, det skal vi kraftedeme ikke snakke om nu. Nu skal vi bare gøre den klamme bil ren. Så er det fandme bare at komme i gang, unger. Hvor fanden er det, du laver de nævnesvære rullepøls? Nu bliver bilen jo bare belortet igen. Ved du hvad, nu gør vi det sgu bare den hurtige måde. Nej, hvad fanden laver du? Ej, nu er jeg fandme på grænsen til at sælge dig til at adoptere et barn.dk. Nu henter jeg haveslangen, og så får vi det her overstået med det samme. Altså, har du fået fedtbedækket hjernen, så tænd dog det vand. Hvad for helvede i satans? Ja, det betyder sgu da ikke, du skal sprøjte mig i hovedet, din fære til det spejpøls. Altså, hvor mange hjerneceller kan du lige have mistet, efter du slog hovedet ind i moren, der er født dig? Hold da op, jeg bliver sgu nok lige nødt til at slukke den. Ja, i bil blev der i det mindste vasket. Ja, det er lige før vi er lige så gennemblødt som dig, når du tager sokker på. Dit, det er bare sved, og hold da din kæft. Du kan da ikke engang selv få din BH på, uden den springer. Nå, nok om det. Lad os komme afsted. Ja, det tog kraftpatruenten også sin tid at rengøre den bil. Smatson, Olga. I dag skal de 4 fede svin på ferie. Hvad fanden har I gang i små flæskesvær? Vi skal sgu da kun være væk i halvandet dag. Nu slapper du kraftedeme af dit fede delleværk. I det mindste har vi ikke pakket 14 års forbrug af gifler ligesom dig. Ja, nu bare pak jeres klamme bamser eller et eller andet. Vi skal fandme afsted nu. Altså, hvad fanden er der galt med jer i fede svin? Det er sgu da ikke fordi, vi skal flytte, vel? Nu holder du kraftedeme kæft i en fede kaloriecontainer. Du ved kraftedeme aldrig, hvornår du har brug for noget. Jamen, man kan sgu da ikke engang lukke den for helvede. Jamen, halløj, dit fede svin. Vil du gerne med ud og ski i nogle spande? Nej, desværre, Fiona Forhud. Jeg skal sgu på ferie i Rusland. Men det kan være, at vi kan facetime, mens der er at ski i en russisk spand. Og kan du også bare ski ham der potten i munden? Ja, nu ser jeg lige, om jeg kan få fat på ham. Ellers så skier jeg sgu bare i en russisk vodkaflaske. Nå, okay så. Men så helt potten. Hvad fanden laver I her? Jeg tror sgu da, I lå derhjemme syg med kolera. Det er vi også, men din klamme mor tvang os jo til at passe jeres klamme fisk. Ja, her er den så. Og husk nu, du ikke må æde den vel, dit fæsvin. Jeg kan sgu da ikke lide fisk. Det er sgu da for sundt til mig. Hvad så, din fedte mag? Skal jeg lige tage din kuffert for dig, dit slapsvin? Ja, det kan fandme kun være frøken Fedtbjerg, der har pakket den, siden hun har taget hele huset med. Og så hold da jeres kæft. Den kuffert vejer sgu da kun en 7/7 af jeres vægt. Må jeg se jeres billette? Værsgo. Hvor fanden er jeres kuffert henne? Ja, den er her. Jeg håber sgu gerne, man må tage hele huset med. Nej, ja, bare du ikke har makrel med, fordi det lugter fandme af mukken røv. Et der røg jeres hus, så. God rejse. Så kan jeg bare tage plads. Serien er rigtig ubehagelig, og der er ingen aircondition. God fornøjelse. Det så se ved vinduet. Jeg er sgu da ligeglad. En plads er en plads. Hey far, hvad er det egentlig for en dato i dag? Det er den 11. september. Hvorfor? It was at this moment that he knew. He fucked up. Smatson, Olga. Så I fede svin, er I klar til at komme til tandlægen, så I kan få boret i nogle huller? Hold da din kæft. Jeg lever i chokofanta og softice. Jeg har sgu ikke nogen huller. Hvad fanden snakker du om? Der er sgu da flere huller i dine tænder, end en hullemaskine kan producere. Jamen så lad os da få det lort overstået. Frøken Fedtbjerg, du bliver sgu nødt til at køge. Jeg er stadig alt for fuld fra i går, hvor jeg druk en hel flaske cognac. Altså, hvornår fanden kommer den morder og ødelægger mit liv? Har du noget tålmodighed, din overvægtige flæskesteg? Han kommer lige om lidt. Så er der en 10 til Olga og flaske. Ja, det var krat af Mars og 10. Nå, hvem er den første af de 2 fæsvin, jeg skal traumatisere for livet? Men så gør jeg det bare. Det skal bare overstås det her. Men så bare sæt dig i stol. Så kan du lige udvide dine grisekæber. Nå, men så lad os da komme i gang. Så, det var det. Ja, det ser sgu ud til, at du har fået lidt kraft i dit tandkøb. Nå, jeg tror sgu da, det var noget alvorligt. Men det er sgu også ret alvorligt. Du må holde op med at spise så mange chokofante. Nu skal du bare drikke det hele lyserøg stads, og det kan godt være, det giver dig multidere, men det må du sgu bare leve med. Så flæsker din fæbold. Nu er det sgu din tur. Hold op, den var grim. Det ser sgu ud til, at du har flere huller, end du har tænde. Jamen, hvis vi ikke må spise chokofanta og softice, hvad fanden må vi så af? Ja, det kan jo så være klarsuppe eller broccoli. Ej, det kan du kraftedeme ikke med ind i dit fede flæsketårn. Hold op, jeg må da heller også lige rengøre den tænder. Ej, nu må du kraftedeme lige stoppe dig selv. Det er legetøj, det er din retarderede tomhjerne. Hvis der er en ting, jeg har lært i min lange tandlægekarriere, så er det, at man skal rengøre alt på alt og alle. Du kan selv spørge min mormor. Altså, jeg har ikke fået tørt min røv i flere uger, så det må du sgu gerne klare. Ja, men det er sgu ekstra luksus. Det koster ekstra. Nu hvor vi er færdige, kan jeg lige så godt afsløre det. Vi er ikke tandlæger. Jeg er taxichauffør, og han er pølsemand. God fornøjelse med livet.
Smatson Olga. Hør godt efter, røvhuller. Vores skoleinspektør har fundet på den fuldstændig vanvittige dårlige idé, at vi her i morgen skal lege dyrene har talent. Ja, det er jo nok lidt svært, når vi ikke har noget talent, vel, dit fedtfyldte dårdyr. Jamen så bare find på et eller andet at få penge uanset hvad. Kan du så ikke lige starte med at vise os en af dine talenter var dit fede dyr? Jamen det er der at spille rockgitar. I mine gamle dage blev jeg faktisk kaldt for den kvindelige Elvis. Giver du godt lige at slukke for det tinnitusapparat, inden jeg kommer og propper det op i dit røv? Så, skrig med jer, børn. Husk nu at finde et talent, hvis I har et. For Helle, jeg skulle da glemt at finde et talent. Ja, held og lykke med det da. Det kommer da til at tage tid. Og fanden snakker du om? Jeg kan sgu da ship. Giver du lige at stoppe med det der? Du vækker hele en nabolag med din fede vægt. Jeg kan da også synge. Lille pæde ægekap. Ja, nu holder du kraft af med din kæft, inden du springer min trumhinde. Jamen, jeg kan da også danse, hvis det er. Så nu er det vist også tid, du kommer i seng, inden du laver et hul i jovet. Var det ikke det?